Endnu en gang velkommen til Kryptonørds. I dag vil jeg vise, hvordan jeg har fået min afrikansk fedthageger, så det skal handle om i denne video, så hæng på. Og jeg starter så med at gå herind og her er mit target, det må, og det må 100 gange 50 gange 50, og det er en fin højde for 2 afrikansk fedthageger. Og afrikansk fedthageger er et firma, som kommer fra Afrika. Og deres levetid, det er, de kan leve i 24 år, hvis man passer dem ordentligt. Men jeg vil klart anbefale en hund og en han, fordi 2 hanner kan nemt komme på slås, mens 2 hunde og en han, det er også fint nok. Men nu vil jeg vise, hvordan jeg har fået mine afrikansk fedthageger. Så de har hunde altså vandskål, og så en hunde her, de er gemt sig i. Og vi lige prøve at se den. Her er den. Hej med jer, siger den. Og her har vi hannen. Kan jeg tage til kameraet? Ja, okay, de kan ikke snakke. Men ja. De har en hund her, som sagt. Og her er den. Og her er den. Der har vi en varmelampe, for de skal nemlig have solstråler. Og hernede har jeg lagt en sten. Og det, som vi skal huske at købe, hvis I skal have afrikansk fedthageger, det er, at de er jo ørkenlevende krybdyr. Det vil sige, at de lever i ørkenområder, så I skal huske at have. Så I skal huske at have jord hernede, og så sand på sammen. Det gør bare, at de trives rigtig ordentligt. Men ja, som sagt, de har brug for varme herover i den ene ende, og det med at køle over i det andet ende af terræet, så det er sådan, jeg holder mine gekkoer i. Men nu skal jeg vise, hvordan jeg får den til. Jeg bruger sådan voksmøllaver her. Og ja, de spiser meget forskelligt. De kan både spise forkønner og kakelakker og alle mulige andre af dem. De har tænkt sig at slippe. Ja, okay, han vil ikke have det, når de vil have det eller spise det, så putter
Jamen bare op i deres madskål her, så venter jeg bare til, at de kommer til at spise dem. Men ja, så bruger jeg sådan en vandforstørrer her, for de skal nemlig have fugt ind i deres hoved. Det kan jeg lige vise jer, hvad jeg har inde i deres hoved. Sådan. Så her har jeg noget slags mos. Det holder rigtig godt på fugten, så det skal jeg også huske at købe en dyrehandel, hvis I skal have det. Og så bruger jeg så sådan en til at sprøjte ned i. Og det er, hvis hunden skal have et fugtigt sted at lægge sin æg i. Så der sprøjter jeg bare ned herinde. Og han er på vejen i hunden. Så går med vand i. Så sætter vi låg på igen. Og lad os sige hej til hende igen. Lad os se, om hun også vil komme ud og snakke. Så fik vi hende ud. Her har vi hende. Fantastisk dyr. Hun kommer ind til ham. Men jeg tror, det var alt for krudt den her gang. Nu har jeg set, hvordan man skal passe og fodre og have svindegaver. Og der er 2 ting, jeg vil bede om derude. Det er, at I går ned i videoen, så trykker I abonner og like. Det kan I godt lige gøre. Det hjælper min video rigtig meget. Det I går ned i videoen, det er at trykke abonner, så flere kan komme ud og se den. Det vil jeg sætte stor pris for. Vi ses næste gang. Kan I fantastisk. Hej.